Fysik mundtlig del 2. Varmetransport. Varme/energi kan blive afledt gennem forskellige faktorer. Varme kan afledes gennem varmestrømning, det vil sige eventuelt væske, sand eller andre ting, der overleder varmen gennem en genstand eller et materiale. Det kan lede gennem fordampning, overfladestråling og igennem direkte ledende kontakt ved berøring. En menneskekrop er nødt til at holde en vis temperatur omkring de 37 grader Celsius for at væv, blod og organer osv. kan fungere. Denne proces sker automatisk i kroppen gennem hypotalamus, der fungerer som en naturlig indbygget termostat. Det vil sige, at kroppen afleder eller optager varme for at nå den ønskede temperatur. Som før nævnt er der forskellige måder at optage eller aflede varme på, baseret på kroppens behov for at nå den ønskede temperatur. Der er 4 typer varmeledning, som kan foregå enten i eller uden for kroppen. Nummer 1 er varmestrømning, som videleder varme gennem andre objekter. Det kunne være en varm sandkasse, man lå i, som blev varmet op af solen, hvor sandet så videleder varmen til kroppen. Det kan være en vandhane, som på illustrationen her, der viser, der overfører energi gennem varm væske. Det var 2 eksempler. Så er der den anden mulighed, eller den anden varmeledningstype. Det er fordampning. Fordampning fordamper væske for at aflede varme og temperaturer. Er en funktion, der gør, at et lukket system kan afgive varme ved for høje temperaturer, eller optage varme. Nej, det er nok primært afleder, det fordamper. Tredje mulighed for varmeoverledning eller varmetransport er gennem overfladestråling. Overfladestråling er f.eks. stråleenergi fra solen, der på afstand kan opvarme genstanden ved hjælp af energi i stråling, der sendes mod genstanden, og hvor genstanden så optager energien gennem overfladen, hvor temperaturen generelt på genstanden vil stige. Der er så et eksempel her, det er så en UFO, der overfører stråleenergi ned på et træ, hvor træet så ændrer temperatur. Godt. Sidste og lige så vigtig afledning er gennem berøring af andre genstande. Varme kan også optages og afledes gennem berøring af en genstand, der indeholder en vis mængde overskydende varmeenergi, så der videredeles til genstand, den berører. Det er jo for eksempel, hvis vi koger pasta, hvor ild så overfører varme til en gryde, der viderefører til der direkte viderefører varme op i væsken, eller hvad man nu skal koge, eller stege, eller hvad man nu gør. Og på den måde overfører den så varme til direkte til genstanden ved berøring.